Så er det blevet lørdag, og vi er kommet til Olympia, og det er herfra, de olympiske lege kommer fra. Og vi skal nu ind på det gamle område med udgravningerne. Og det er også herfra, at den olympiske fakkel bliver tændt hver gang, det er olympiade. Og bliver bragt til det sted, hvor legene skal afholdes. Så besøger vi San Andrea kirken. Kirken er helt nyopført, men er bygget i gammel stil.
velkommen til havnebyen Patros, som er en af de største byer her i Grækenland, efter Athen selvfølgelig. Og det er en meget stor havneby, hvor der blandt andet går færgeruter til Italien. Fredags rundrejse på Peloponneshalvøen er nu forbi, og vi passerer igen Korinthkanalen for at komme tilbage til Athen, hvor vi skal tilbringe de sidste par dage før hjemrejsen.